Hvad sker der for den der? What the fuck? Det er da helt vildt mange af de små, der har det. Fuck nice. Det ser pisse dumt ud. Hvor skal du have skudt? Skal du helt ærligt? Må jeg godt danse? Kluk. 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 Vi skal have flere kyllinger. Ja. Yeah. Og pluk. Nice. Og de sidste prikker bliver lagt. Vi har simpelthen alt for mange sugarcanes.